Ja, så her er der så nogle billeder af Eleanor, så I kan se hende lidt, hvordan hun ser ud. Undskyld, jeg ryster lidt på hænderne. Det blæser rigtig meget hernede. Vi har set fra den ene side. Og det er set fra den anden side. Tættere på. Jeg har ikke meget strøm på, har jeg fundet ud af. Nå, men okay. Vi kan jo se til salgsskiltet er der. Jeg prøver at gå herhen, så I kan se hende lidt nærmere. Jeg går ombord. Jeg prøver simpelthen at kravle ombord, mens jeg holder hende her. Og får suget lidt væk. Gulvet er renoveret. Alt er ført hen i bag. Og nu ligger torvet lidt ujævnt. Her er jeg så, som hun ser ud med ret. Og nu sætter jeg her ved rettet og kigger ind i hende. Sådan ser det ud op foran ved alle, når der er LED, der er lys på. Vi har ikke sovet i hende så meget i sommer. Vi har jo ikke så langt hjem. Og der ligger alle de LED-lamper, som jeg snakkede om, der skal monteres. Der er mange der. Vi har købt simpelthen og regnet ud, hvor meget der skulle være der. I forhold til, jeg prøver at gå, om jeg kan gå ned i båden. Det er lidt svært. Det gynger. Det gør det jo i på. Ja, vi ikke hvor lyst det er, men vi gør det så godt vi kan. Her går vi ud foran. Og her har vi toilettet. Det er lidt svært at... Jeg ved ikke, hvor I kan se det. Det er lidt svært at prøve lige at zoome ud igen. Og her er vi så det, vi har beklædt hende med. Jeg kan ikke rigtig se, hvor meget skal jeg lige køre ind og ned. Sådan, det er det her, vi har beklædt hende med. Man ligger her, det er sådan noget meget lækkert noget, det også bruger til meditation og sådan noget. Og det er, hvad skal man sige, dæmpende på lyd, og så er det meget varmt isolerende. Der er strøm her. Op, lys og el, altså til sin computer. Og det samme bliver sat til den anden side. Her er garderoben. Den har vi ikke rigtig lavet noget ved endnu. Og som sagt, her er toilettet. Ja, det er svært at se. Det er det er. Rengøringskost. Ja, ildslukker. Og puder. Så har jeg været sådan, at jeg er helt vild med strøm. Så har jeg lavet sådan et komplet strømanlæg. Så man simpelthen kan tænde og slukke det i sikringer på hver en del. Så det ikke skulle være farligt. Ja, sådan ser hun ud. Jeg håber, I kan se noget. Det er meget mørkt hernede. De sorte madrasser er helt nye, vi har fået skåret til. Vi har så ikke fået syet det grønne på, så I kan se, at det her, det er grønt. Og det skulle have været syet på den der stof, der ligger hjemme. Men madrasserne er helt nyskåret. Det er noget, vi bare ikke endnu der. Og her som sagt, det er LED'erne. Som sagt, der er kommet helt ny strøm på. Lige en tur derude igen. Det er sådan, I ikke kan se toilettet. Og så går vi hen her. Der ligger motoren. Hvis man kan kigge ind til den. Det er en MD7A. Jeg har kameraet, så det er svært at lukke. Sådan. Og som sagt, sådan ser rattet ud bagfra. Og
ja, LED ned over køkkenet. Hvad skal jeg mere sige? Alt træet er lavet. Og her er så sidebænken, som man sidder på, hvor man kan tage væk. Det er lidt svært, jeg skulle have taget min. Og alt kan nu trækkes ned fra cockpit til spiler og det hele. Og til storsejl, der har vi jo lazy packen. Der er klar det. Også storsejl ind. Og for ræb det. Det er skide smart. Min hele håndtag findes til det hele. Ja. Yeah. Og hernede. Gør det tættere på. Sådan. Det er jo stadigvæk originalt. Ja. Det er lidt svært at gå hen alene, mand. Men jeg vil sætte det her på YouTube. En lille Windex deroppe, en sjov lille pind. Og så igen, for at sige, der er skærm på begge sider, så man sidder godt beskyttet i samme farve og samme materiale. Så jeg ved ikke rigtig, hvad I mere vil se. Men alt træet er jo komplet lavet på det. Fuldstændig. Det er slavet fuldstændig. Jeg kan godt prøve at sige, det var ikke bare noget, man gjorde. Det har været meget, meget hårdt. Hun er meget, meget flot. Og vi er også meget glade. Så er man jo nødt til at... Det har regnet uhyre meget ned i nat. Det er helt vanvittigt. Og alle, hvad hedder det, der er jo... Alt torvet her, det er Dynema. Og blokken er det rigtige, I kan se. Der er jo ført hen blokke. Det er ikke bare billige blokke. Det er alle sammen creme eller creme. Hele vejen igennem. Så det var bare lidt af alle norm. Jeg vil gerne have lov at flytte min bagefra. Så er jeg nødt til at slukke filmen. Jeg ved, om jeg kan få en film med op, men jeg kan da godt lige prøve. Jeg prøver lige igen. Det er hun. Der er lys i kompasset, når man tænder. Navigationslys. Og alt virker. Navigationslys bag til. Og navigationslys op foran. Der er to sæt derop til, og det er alt LED. Og som sagt, alt ned under LED. Så ja, jeg ved ikke mere, hvad jeg skal sige. I hvert fald en svindtøs, der er passet og plejet. Så det var lidt det her. Nu vil jeg prøve, at man kan lave en film med at gå om bag og vise hende bagfra, så I kan se. Hej så længe.